1. maj. De fleste studerende benytter dagen til at tage en øl og fejre fællesskabet og arbejdernes kamp. Men hvad betyder det egentlig? Hvad er en arbejder i det 21. århundrede, og hvad er det, vi kæmper for, hvis overhovedet noget? UTV har sat sig for at lave en grundig undersøgelse af spørgsmålene her på 1. maj i Fælledparken. Vi sætter undersøgelsen i gang ved at spørge gæsterne, hvad de mener, en arbejder er. Det er nok en mand i kedeldragt. Ja. Jeg tror ikke rigtig, der er. Jeg tror, han sveder meget kropsbehøjning. Jeg tror ikke, der er nogen rigtig definition af arbejdere længere. Arbejderne i dag, de stemmer traditionelt DF. En arbejder. Det er en meget højreorienteret person. Jamen, det indebærer vel en, der har noget solidaritet i den måde, han tænker på. Jeg synes ikke rigtig i dagens Danmark, at du kan kalde folk for arbejdere, vel? Ellers så vil jeg sige, at det var servicemedarbejdere og folk ansat i det offentlige, ikke? En uddateret titel på mennesker, der er positioneret lavere i systemet. Ja, jeg tror ikke, de er der mere. Det er friværdi og håndværkere, du. Ja, højreorienteret, solidarisk eller uddød. Det står ikke helt klart, hvad for en af de tre, der passer bedst på en arbejder. Men hvis det er arbejdernes kampdag, og vi ikke er enige om, hvad en arbejder er, hvad går kampen så ud på? Hvis der overhovedet er noget at kæmpe for. Det ved jeg faktisk ikke sådan helt, men der er jo nok et eller andet at kæmpe for. Det handler meget om, at vi skal have retfærdig løn og have retfærdige rettigheder og så videre, ikke? Altså, de sociale ansatte og sundhedsvæsenet, ikke? De skulle op i løn. Jo, det er der. Helt klart. Det kan kun blive bedre. Altså, det kan altid blive bedre, end det er nu, synes jeg. Der er stadig ulighed, men det er måske ikke så meget mellem arbejdere og akademikere. Det er måske mere mellem... Nu har vi problematik med ungdomskultur og sådan noget. Det er mere mellem, misforståede ungdomskulturer og sådan noget, som ikke får det spillerum, som de måske fortjener. Jeg synes, der er mange ting at kæmpe for. Der er også den der fristedsdebat, som også er meget vigtig, og som jeg også synes, at i hvert fald 1. maj er en del af. Ja, det synes jeg, der er ikke nok ulighed, eller der er for meget ulighed her i Danmark. Jo, der er altså nok at kæmpe for. Fristad, ungdomshus, lighed og højere løn. Vores besøg i Fælledparken har vist os, at der ikke skal en arbejder i kædedragt til for at holde arbejdernes kampdag i hævd.